tilbage her til Tivoli, og god morgen Danmark. En gang imellem så gør man jo sådan op forskellige brancher, musikbrancher, hvem tjener flest penge, og tit der ligger hiphoppen faktisk helt i top. Det er en branche, hvor der bliver skovlet milliarder af dollars ind hvert år, men sådan har det faktisk ikke altid været. På ingen måde. Hvis man sådan spoler tiden tilbage til 70'erne, slut 70'erne i New York, i den sorte, på det tidspunkt meget fattige bydel The Bronx, så hiphoppen fuldstændig anderledes ud. Det var der, den blev født. Og den her, ude på gaderne, ikke? Ude på gaderne. Ja. Og den tid, den periode, den kan I komme tilbage til nu med en ny serie, en ny tv-serie, som har premiere, som kommer på Netflix. I skal prøve en gang at se et klip fra den. Kommer her. With just a little courage, you could really be something. I got courage. Let's take a trip back in the time, 1977. It was maximum crime. Man, that's a wordsmith, man. You working for drug dealers? You ever thought of quitting? This ain't Disneyland, this is the Bronx. Serien her, den hedder The Get Down og handler om hip-hop-pioneren Grandmaster Flash og hans vej fra ghettoen til musikhistorien. Peter Aagaard, Chief One, I har smugkigget lidt på serien. Du har lidt mere, Peter. Du har faktisk set de første tilgængelige 6-7 afsnit. Ja, 2 gange næsten. Heldig. Yes. Heldig. Tak. Er der noget at komme efter? Jeg synes, den er super fed. Den er for det første vildt spændende, altså, og man bliver nødt til at se det hele, fordi den fungerer ligesom en film. Og så er der bare fed musik, og jeg synes, den er rigtig, rigtig god. For lige at spole tiden tilbage til den gang, hvor det hele startede, altså The Bronx i 70'erne i New York. Hvad var det for en bydel dengang? Jamen, altså, det er i hvert fald ikke ligesom, hvis du tager til New York nu og går ned på Times Square, der er Disney over det hele. Altså, I skal mere forestille jer, at det er ligesom, hvis man ser OL i Rio nu, hvor der er helt fint over det hele, og så tager man ud i favelaerne, hvor der er fuldstændig brændt af. Og det er næsten det samme. Altså, det var en bydel, der var fuldstændig forarmet, og ghettoen stod i brand, og de spurgte, kan vi ikke få nogle flere penge til at reparere på det her? Præsidenten sagde, nej, drop dead, I må klare jer selv. Og det gjorde de jo så. Ja. Og hvordan kom der hiphop ud af det, Chief One? Jamen altså, hiphoppen opstår jo i kraft af, at der er nogle unge mennesker, som simpelthen har så meget energi, man ikke rigtig nærmest kan placere det. Mange af dem kan ikke komme ind på de fine klubber, fordi der er sådan nogle disco-klubber, hvor man skal være meget pæn og have penge. Og så det man så gør, man tænker, okay, vi vil også have en fest, vi vil også godt bruge den energi til noget, så vi finder en eller anden højspændingskabel eller et elkabel, og så tager vi strøm derfra og kravler op i en mast, og så har vi nogle pladespillere, og så har vi nogle gamle discoplader, men vi gider ikke spille de her hele disco, fordi de bliver lidt for sødsuppe-sovset, så vi finder de der steder, hvor der kun er trommer og basgange, og så kører vi 2 af dem, og så får vi den her sådan lille sektion med trommer og basgang til at fortsætte, og så er der nogen, der tager mikrofonen og siger, yo, what's up? Og så begynder de langsomt, og så bliver det til rap, og dem ude på dansegulvet, de gider ikke danse disco, de begynder at finde deres egen ting. Så det her er faktisk en kultur, der er opfundet af de unge, uden nogen som helst indblanding fra nogen andre, og det synes jeg er noget af det smukkeste ved den her kultur. Du var helt vild med perioden den her gang. Fuldstændig. Det er altså, når jeg ser den her film, så sidder jeg for kuldegysninger. Altså, sidder fordi de har ramt hele baggrunden, og der er ikke et eneste nogen som os. Vi kan jo sidde og spotte, om det er den rigtige spraydose-mærke, eller om det er den rigtige pladespiller, de bruger. Vi er jo sådan helt nerdy, ikke? Og vi kan jo sidde nærmest med lupe. Der er ikke noget som helst, som ikke fungerer her, hvad det angår. Det er virkelig et setup. Jeg er så meget imponeret over, at de kan finde sådan et sted, der er så smadret, altså, og hvor du kan sidde og kigge, og det ligner bare Bronx for dengang, for alle de bøger og alle de billeder, jeg læste dengang, da jeg var yngre. Ikke? Hvem er Grandmaster Flash? Hvem var han? Hvem er han? Han lever jo stadigvæk. Man har bare ikke hørt noget musikalsk til ham de sidste mange år. Men altså, hvem er han? Jamen, altså, han er jo den, som er den største af DJ-pionererne. Og den, som, hvor hiphop er sat sammen med forskellige elementer, som rap og DJ'ing og graffiti og breakdance. Der er det Grandmaster Flash, som introducerer rigtig meget af teknikkerne i DJ'ing. Og han er sådan en akrobatisk DJ, hvor han kan alle mulige tricks, og alle de der tricks, som vi ser, og som alle frem til David Guetta stadigvæk bruger med at mixe ting sammen. Det er Grandmaster Flash, som står hjemme i sit køkken og opfinder de der ting. Uhyggeligt, altså virkelig. Der var 3 DJ's dengang, og han var klart den, der var rigtig dygtig. For mig var det ligesom nogen måske at sidde med en guitar, så Jimi Hendrix i 67, så var det for mig, når jeg hørte, og jeg så begyndte at læse om, at det jeg faktisk hørte på pladen, den havde han lavet live. Altså selv den dag i dag står det faktisk som en rigtig stor feat, og noget af det, han lavede helt tilbage i 82, i dag er stadigvæk kompliceret og meget, meget intelligent tænkt. Lad os prøve en gang at høre en bid fra det nummer, der hedder The Message, som han brød igennem med sammen med det band, der hedder The Furious 5. Kommer her. Yes. Push me, cause I'm close to the edge. I'm trying not to lose my head. It's like a jungle sometimes. It makes me wonder how I keep from going under.
Så blev mandagen på en eller anden måde lidt sjovere. Jamen, altså, det nummer er stadig fedt, og man får fandme lyst til at lige lave. Lars! Chief, du var med til at bringe hiphoppen til Danmark sammen med Rockers by Choice dengang. Hvordan, altså, lyttede I? Kan du huske, hvor du var, da du hørte det nummer første gang? Jamen, der var jeg i en ungdomsklub, og jeg har lige snedet mig ind, jeg tror, jeg var 12 år, eller jeg har lige fået lov til at komme ind, selvom man egentlig ikke måtte, ikke? Og gik op ad den der trappe op til det der diskotek, som jo bare var helt, der var helt mørkt, og der var diskolamper, og der stod en mand oppe i DJ-pulten, spillede den der, og jeg kan bare huske, at tænke, det er funkmusik, hvor de rapper, fordi de anede ikke, det var hiphop. Det var først meget senere, min bror kom hjem fra USA, og han havde så set det derovre, og set, at det faktisk var en kultur, at det ikke bare var nogen, der snakkede over noget funky musik. Det var ikke bare Sugar Hill Gang og Grandmaster Flash. Det var faktisk noget, der havde været skabt helt tilbage i 70'erne, som nu lige pludselig var ved at blive mainstream. Og i dag, der er hiphop. Det er jo pop. Det er jo popkulturen. Der er jo ikke... I gamle dage, der var al ungdomskultur, det var skabt af rockmusik. I dag er al ungdomskultur skabt fra hiphop. Det er tøj, det er musik, det er måde folk snakker, det er måde folk er på. Så det er jo ret vildt, at det, der blev skabt af de unge, faktisk er blevet så kæmpestort, ikke? Hvad er jeres bud på, at hiphoppen er blevet? Nu sad vi lige før og snakkede om, at jeg så en artikel fra Forbes, som anslog, at hiphop som musikgenre henter omkring 10 milliarder dollars ind om året. Altså, det er selvfølgelig medregnet musikken, merchandise, tøj osv. osv. Hvad er grunden til, at det er blevet så stort, tror jeg? Jeg tror, det er det der med, altså ligesom Lars siger, at der ikke har været nogen indblanding, at det er noget, som de unge har fået lov til at lave selv. De har selv konstrueret det, de har selv taget alle de fede ting med, som de synes var... Altså, der skulle være noget breakdance, der skulle være også nogle forbudte elementer, som graffitien for eksempel, altså som jo er en vanvittig stor del af hiphop-kulturen, men også en lille smule forbudt og en lille smule farligt. Og så er det den der drøm om, at alle kan blive til den her kæmpe store millionær, som de alle sammen gerne vil være, uanset hvor man kommer fra, så længe man ligesom bruger sine skills til det. Det er også vigtigt at tænke på, altså det der med Flash, som vi lige hørte, det er jo slutresultatet. Ja. Det er jo først i 80'erne, de begynder at rappe sådan der. Det serien viser, det er hele vejen op til, hele vejen gennem 70'erne, hvor de skal finde ud af, skal man sætte rim sammen på den måde, skal man DJ det der. Og så til sidst, så er det som om, man ligesom spalter atomet, og så bliver det hele til den her store fede kultur. Ikke? Kan man bruge den her serie til noget, altså nutidens unge? For nu til de briller på, kan man bruge den her serie til noget? Kan man bruge den til at blive inspireret? Kan man... Jamen altså, jeg plejer at sige, at efterhånden som internet er kommet, så er det jo faktisk blevet lidt kedeligt for de unge at begynde at studere fortiden, for det er næsten for nemt. Du kan google ordet hip-hop, og der, du ved, ikke? Ja. Dengang vi fandt 3-4 bøger, man op på biblioteket og låne, måtte få fra USA, se tysk fjernsyn og alle de der ting. Så jeg tror, at det her, det er jo en måde, hvor unge i dag har måske den der sabber-mentalitet, det skal gå lidt stærkt. Her der får de faktisk historien ind, og så bliver de underholdt samtidig en lidt Hollywood-agtig high school musical historie, der er i, ikke? Så jeg tror, på den måde er det meget sundt for dem at se, hvordan Jay-Z og Kanye og alle de her, hvor alt det, de laver i dag, hvor det egentlig kommer fra, og så bliver underholdt samtidig. Peter, kan det ikke også inspirere til, at man kan lave sin egen musik? Man behøver ikke altid lægge sig slipstrøm på alle andre? Det synes jeg helt klart, altså, fordi man behøver ikke lave hiphop, ligesom man lavede i 70'erne, eller som Chief lavede i 80'erne, eller som der er nogen, der gør nu. Altså, man behøver ikke følge de samme regler, som der er. Man behøver ikke tage ud og hente Pokémons, bare fordi ens telefon siger, at man skal gøre det. Man kan sagtens finde sin egen leg i stedet for. Og det er jo det, de viser super godt i den der serie. Man behøver ikke gøre det, som er sejt, fordi fjernsynet siger det. Man finder sin egen kultur i stedet for. Hvordan er det? Udtrykket The Get Down, som så også er titlen på den her nye serie, betyder også noget i hiphoppens verden, er det ikke rigtigt? Jo, men altså, jeg vil sige, de har jo selvfølgelig lavet en lille twist, så den er lidt mere bred og interessant, ikke? Men i musikken, der er det The Break, du finder som du rigtig godt kan lide, de der trommebreak, som du synes er interessant, og som senere bliver til en breakdance. Det er jo også en måde at get down, gå ned på gulvet og lave breakdance og graffiti. Man laver en piece, og så har man bare man har get down med på et tog. Så det er alt sammen et spørgsmål om at komme ind til kernen og gøre det, du er allerbedst, uanset hvad du er, som Peter rigtig nok siger. Det der med at finde sine ting, og det er jo det, der er fedt med hiphop. Der er plads til alle. Prøv at det skal være lige præcis det. Det skal lige præcis være det smukke budskab, vi sender alle jer ude i virkeligheden og stadig på arbejde med. Tusind tak for besøget. Som sagt, så er der altså i dag, at The Get Down har premiere på Netflix. Tusind tak for besøget.